Vi er flygtet fra Andreas. Med nøglerne. Med nøglerne. De er lige der. Og vi har også Philip. Ja, mig. Ja. Og vi har mig. Stadigvæk. Og der er ballen nede. Hov. Men vi mangler møllens vinger. Ja, vi mangler. Nå, det var ikke zoom. Der er siloen i ballen. Se en flot udsigt. Nej. Det er Jylland derovre. Det, man kan se Sjælland og Røsnes. Kom så langt ud fra Varden. Jeg kommer, Philip. Prøv at lave det der hop igen. Ja, ja. Han er der. Han er deroppe. 20 meter fra os. 15. Han er deroppe. Han er dernede. Ikke langt. Det kommer op i træet. Det blev ind i en gren. Nej. Tag så i dag. Skal vi kravle op i træet? Jo, Her stopper lige 2 sekunder.